Den oplevelse, jeg har med Gud, strækker sig over længere tid, og er jo egentlig startet eller grundlagt allerede i mine teenageår. Jeg fik opbygget nogle tankemønstre, som var meget uhensigtsmæssige. Eller det blev det i hvert fald med tiden. Og så for nogle år siden, var det faktisk blevet så voldsomt, så at jeg havde udviklet frygt for mine egne tanker. Og kunne faktisk ikke rigtig være i det. Og jeg forliste også af ægteskab på det. En god ven henviste mig til nogen, som jeg gik til forbøn hos. Og de sagde jo, da jeg fortalte hele historien, som I ikke får, at det kunne jeg blive sat fri fra. Og det ville jeg jo gerne. Så jeg blev bedt for, og da de så havde bedt for mig, så siger de så, nu er du sat fri. Det er Guds sandhed for dig. Og jeg tænkte, ja, okay. Og hvordan gør jeg så det? Så siger jeg, når det kommer igen, fordi djævlen opgiver ikke sådan lige så let. Så siger jeg, det du skal gøre, når det sker, det er, at så skal du proklamere, tak Gud, at du har sat mig fri. Og det er blevet mit redskab. Det blev mit redskab til at blive sat fri af de tankemønstre, jeg havde. Og det er et redskab, der ligger i mit system nu, så at hvis jeg oplever angreb, så i stedet for at blive bange for det, så kan jeg sige tak Gud, fordi du har sat mig fri.